Nej, der var ikke meget smil og spore hos Jesper Christiansen. Det tror jeg til gengæld, der er hos vores gæst her i studiet, Kasper Julemand. Velkommen til, Kasper. Tak skal du have. Sølvmedaljerne kan vi jo også sige er i hus. Det betyder også, at der er også noget kvalifikation til Champions League. Jeg går ud fra, at det her, det er en stor dag for klubben. Ja, det er du ret i. Vi har ikke rigtig købt præmissen frem til nu, at, at sølv var hjemme. Det er der mange, der har sagt, men det synes vi ikke, det har været. Og, men vi er vel så tæt på det matematiske mulige øjeblik, så vi... Vi har en rigtig god fornemmelse i dag. Der er mange faktorer, der gør, at vi er rigtig glade i dag. Jamen lad os bare tage nogle af de her faktorer i forhold til kampen. Hvad er det, I gør så rigtigt? Jamen jeg synes, vi finder nogle rigtig fine rum at spille i. Jeg synes, vi misser dog at få brudt ordentligt igennem i første halvleg, men der er plads at spille i. Vi misser lidt vores venstre side rundt omkring Diarra, hvor der er plads at løbe dybt på ham. Men målet, det første mål er jo et skoleeksempel på, hvordan vi kommer rundt i den side. Så må vi lave om hurtigt i anden halvleg og få spiller som er 2-19 midtstopper i en hel halvleg. Og lige den der fase, der får de så 1-1 målet. Og derefter så synes jeg, vi går til angreb igen og får en masse energi ind i holdet og bølger angreb fremad. De har også deres chancer, men vi fortsætter med at tænke fremad om. Og jeg synes, det er fortjent, at vi går ned og scorer på nogle af de her store chancer, vi får. Nu siger du, at 1-0-målet, det var et skoleeksempel. Det ved du. Det mener du også, Peter. Jeg synes, vi har set det, men jeg synes næsten, du skal have lov til også at se det, Kasper Juhlmann, fordi det er altså et gennemført FC Nordsjælland-angreb. Altså, jyderne vil sige, at det er et godt mål. Stockholm, det er jo ham, der starter ned fra, og vi har sat en lup på ham, fordi det er jo i første omgang, det er jo voldsomt, altså man kigger med Nordsjælland øjne, at han starter det og ender op som center for det situation med Kasper. Er det ikke bare sådan, du vil se dit hold spille? Jo, også sådan. Altså, der er også mange andre. Alle mål er smukke, men der er jo rigtig mange god tålmodighed i vores angreb. Vi bygger hold op helt ned bagfra. Vi får vendt spillet ind over midten. Vi får gennembrudet og den flade bold ind bag ved forsvaret. Så jo, det var et skønt mål. Men det er sådan en dag som i dag, hvor Okora han har karantæne. I har også en del skader efterhånden på skadeslisten. Hvad fortæller det om dine drenge, og ikke mindst dem, der også går ind og erstatter dem, der ikke er med, at de går ind og leverer det her og slår OB 4-1? Ja, men det giver simpelthen så god en fornemmelse. Altså i dag har vi fire U-spillere med, og de to af dem spiller. Og vores, de sidste 5-6 runder har vi fjernet 5-6 spillere fra vores U19-hold, og vores U19-hold ligger og fører rækken og vinder i dag over FCK. Så bunden i klubben er rigtig stor. Vores talentudvikling virker. Stor cadeau til Peter Ferreira og Krog, som arbejder med vores U19-hold tæt sammen med os. Og resten af ungdomssektoren. Vi spiller med 11 mand, der har været igennem vores ungdomssystem i dag. Og det er noget af det, som også har historien om os. Vi fjernede 11 spillere i januar-vinduet. Og netop for at få hul igennem for nogle af vores unge spillere. At det så skulle være så mange, det havde vi nok ikke forventet på grund af alle de her skader. Men der bliver præsteret, der går ind og giver dem fuld gas. Og det er en rigtig, rigtig stor dag for klubben, synes jeg. Fordi det er ligesom vores bund, og det er hele klubbens kultur og talentudvikling og det hele, der bliver sat på spidsen i det her forår. Og aller bedst i dag jo, som... Og vi har OG, som jeg godt kunne tænke mig lige også at give et cadeau, som har arbejdet benhamrende hårdt for sin chance igennem længere tid. Han har ikke fået mulighederne nok, måske, og han har stået i skyggen, og han har ikke pippet overhovedet. Går ind, og så på den her detalje, som han træner så meget, går ind og så slasker den ind i hjørnet. Det under jeg ham virkelig, alt den cadeau, han kan få. Vi vil også gerne have fokus på en anden spiller, fordi Bueno, han er med i startopstillingen, og vi har ikke rigtig sådan, måske kunne vurdere ham i løbet af foråret, fordi vi har ikke rigtig haft så meget at vurdere ham på. Det var vi har fået i dag, har vi ikke? Jo, vi har prøvet det. Ja, det ved jeg ikke, fordi det var sådan lidt, stadigvæk synes jeg, står lidt uforløst, hvad det er for en type. Han er også en ung gut, der er kommet ind på holdet. Jamen lad os prøve at se ham som spilstation. Det var også noget af det, du talte om, Kasper. Her lykkedes det fint. Lidt Nordstrand-agtigt går ned og tager fat i bolden, skaber noget rum foran ham. Af flere omgange her byder han sig til, og det er vel blandt andet det, du også kan se din centerforward spille på den måde. Ja, altså man kan sige med Bueno, ham vil vi gerne have lidt mere i boksen end de andre. Ja. Han er lidt mere en rigtig angriber, som lever inde i feltet. Så faktisk har vi også lavet spillet i dag sådan, at AC skulle gå ind og spille ind i midten, og Bueno mere skulle gå på sidste linje. Men de skal kunne gøre det her, det er klart. Men lidt mindre end de andre, vi spiller med. Så han er mere den klassiske angriber, som vi gerne vil have i feltet. Han fik et enkelt... to chancer i dag. Det ene hovedstød på bagerste. Den kommer vi faktisk til. Men han lever virkelig i feltet, og hvis vi kan bringe folk bold i feltet, så er han stærk. Ja, fordi han har også et par gange, hvor han kikser de her afleveringer, som en skal sætte op. Ja. Lad os prøve at se her, hvor han faktisk igen bringer sig i nogle gode situationer. Her har vi ham som spilstation, og skal egentlig bare slippe fint af med bold. Men der er alligevel lige et par stykker, hvor man godt kan se, at han måske mangler lidt. Det kan også være, at han mangler integration på hold, og det kan være, at han måske mangler nogle mere eller mindre fodboldmæssige ting, lige møde den, hold ved den, og så videre.
videre. Det er selvfølgelig en start, han skal igennem. Det er der ingen tvivl om. Men altså, den første del af spillet er han fantastisk på. Kun er lige det sidste her, men altså, han er god til at tage imod den. Ja. Han er god til at beskytte den. Han er god til at orientere sig. Men du har fuldstændig ret. Han smider for mange derfra. Men det er igen tilvænning til det. Og han er først nu ved at lære, hvordan vi skal høre skandinaver spiller fodbold. Og det er noget, der tager noget til. Men han er en afslutter, Kasper. Lad os lige prøve at se her. Fordi det du var selv inde på det. Her får vi den første, som jo faktisk er en rigtig fin afslutning, selvom det er uden for boksen. Du vil gerne have ham ind i boksen, men det er jo på første touch til Dan. Ja. Jesper Christiansen tror jeg måske havde vurderet den anderledes. Og der, det er jo præcis det her, du søger. Ikke? Han finder den rigtige plads ind i boksen i et velkvalificeret hovedstød. Han er stærk på hovedet, og vi ser lige en snært af det her. Og så kan man sige, noget af det, som man også kan glæde sig til, det er frisparken. Han sparker fantastisk frispark. Han har en god spark til Nick. Jeg bliver nødt til at afbryde jer to, fordi I kunne stå i flere timer og tale om fodbold. Men jeg er ret sikker på, at vi møder dig. Vi møder dig sikkert igen senere i løbet af de næste to runder til en også en snak om Champions League. Så det må altså lige vente, men tak for besøget, Kasper Juhlmann. Selv tak.